Ej, hvor du kan. Ej, hvor den kusse. Og filmer det. Og så skal jeg lige have noget æde. Hvor er det så? Hvor er det så? Hvor er det så? Ej, hvor er det så? Pas på fingrene. Ja, hvorfor får jeg en der? Så nu går jeg igen. Tror jeg. Nå, okay, det gør det ikke. Jo, det gør det. Jeg tror, den har fået sådan noget burspas med. Hvor er det så? Det gør den tilbage. Må ikke banke på burerne? Bank ikke på burerne, tak. Jeg filmer dit snor lige om lidt. Det kan smage. Jeg skal slå mærker og sådan noget. Ja. Nummer 2. Ej, hvor er den sjov. Ej, hvor er det så? Se. Jo. Ej, en marsvinunge. De er alle sammen unger, Therese. Det er den der tykke. Tykke. Så super. Det er bare sådan på stykørende niveau. Ej, det er her. Ej, det ser egentlig her sejlet ud på kameraet over til. Nej. Ej, hvor sød, den minder mig om mit marsvin. Har du marsvin? Ja.